Hvad har du tænkt mest på i dag? Cirkus. Tid, tror jeg. At komme ud og bade. Jeg har mest tænkt på undervisning. Ja. Ja, vi er klar. Jeg har haft lærersamling, og så går det næsten lige direkte over i det her billedkunstundervisning, så det har bare kørt slag i slag. Ja. Mit strik. Jeg har tænkt mest på, om jeg skulle sige ja til at være med i musicalen. Jeg tror, jeg har tænkt meget på mine venner. Om jeg er god nok til lige at få spurgt ind til dem, og om de godt kan lide mig på en måde. I dag har jeg tænkt mest på, at jeg synes, det er virkelig dejligt at komme herned og bare kunne sidde, musik i ørerne, lave mine ting, og at jeg ikke har travlt for tiden. Jamen, jeg tror, jeg har tænkt lidt overordnet over, hvordan jeg har det i dag med i dag. At jeg har det lidt som en fridag i dag, fordi det har været en lang arbejdsweekend. Så det der med at komme herind i billedkunst og lave noget, man virkelig nyder. Så jeg føler mig meget til stede i dag. Ja. Jeg har tænkt mest på, at jeg gerne vil have en rigtig hyggelig aften i aften. Så jeg har tænkt meget på at lige købe noget lækker mad med hjem og gøre aftenen hyggelig og varm. Jeg har tænkt allermest og rigtig meget på min familie i dag. Jeg har tænkt mest på, hvad jeg skal handle til i aften. Jeg får veninder på besøg. Hvornår jeg skal på toilet næste gang. Øl. Den svenske natur, tror jeg. Min kæreste. Ja. Det ved jeg ikke. Tøj. Det kom du ikke. Trist, men jeg har tænkt mest på sygdom, fordi at min mand er syg. Jeg har tænkt mest på, at jeg har rigtig meget at lave lige for tiden. Så jeg føler mig lidt stresset. Jeg har tænkt mest på alt det, jeg skal nå i dag. Jeg har tænkt mest på, at jeg skal passe min lillebror i morgen. Jeg har tænkt mest på vejret. At jeg ikke gider at være syg. Jeg har tænkt mest på min fødselsdag. Jeg har tænkt mest på, hvad jeg skal have til aftensmad.